fornøjelse. Jeg har i hvert fald hygget mig. Og jeg kan lige så godt indrømme det overfor jer, jeg har ikke noget stort, tjekket, super poleret, forkromet ekstra nummer, fordi jeg har altid haft det lidt svært med det der med folk, der siger, det var showet, tak for nu, hej. Og så går ud, og så kommer jeg ind igen med en virkelig velforberedt klods, der bare er referencer til alt det andet, og binder en smuk sløjfe på det, og konklusioner og sådan noget. Fordi det er lidt det samme som at komme ud og sige, jeg vidste godt, at I nok gerne ville have lidt mere af mig. Så her er en lille mig dessert, serveret af mig, lavet af mig, faktisk med mig som råvare. Det er mig. Så ekstra nummer her, det bliver spredhavl. Men jeg kan ikke bare lade være med at komme ud. Altså, jeg kan godt lide at være her. Jeg var sikkert kommet herud selv, hvis I var gået. Jeg er kommet ud. Jeg elsker at stå her. Jeg vil gerne være musiker. Jeg vil gerne være rockmusiker specifikt, fordi rockmusikere gør en ting, jeg synes er så super sejt. Ikke? Det er, når de smadrer deres instrumenter efter en koncert. Og det er jo altså dyre Fender Stratocaster guitar og Gibson Les Paul, og det hele bare og Marshall forstærker ned med lortet og tromsættet. Og det jeg godt kan lide ved det, ikke, det er et statement. Det er den ultimative måde at sige, der bliver ikke noget ekstra nummer, så fandt det! Vi er trætte, vi har turneret i 4 måneder for helvede, vi har smadret lort, vi kan, hvad vi have. Skal Red Hot Chili Peppers synge a cappella? I think not. Gå nu hjem. Det vil jeg bare virkelig godt tænke mig at se andre musikere gøre, ikke? Eller også så vil jeg være hiphopper, fordi de råber deres egne navne, når de optræder. Det synes jeg også var så køligt, ikke? Står der. Snoop Dogg! Som sådan en lille service til folk, der står nede i koncertsalen. Og måske har glemt, hvad de laver, og hvor de er. Det er fedt det her, men hvad fanden er det nu, der? Nå ja, det er ham der. Tak, Snoop. Sig det. Det vil jeg bare virkelig godt tænke mig at se andre musikere gøre, ikke? Michael Petri! Det vil også være super overlegen som komiker bare at råbe sit eget navn efter en punchline, ikke? Hvis en mongolermand er depressiv, har han så ups and down syndrom. Thomas Hartmann! Hvis man har beskidte tanker, hjælper det så at blive hjernevasket. I det hele taget, altså tilbage til Michael Petri, jeg kunne jo godt tænke mig at se klassiske musikere smadre deres instrumenter, fordi... Står en lille mand der med sin Stradivarius-violin til 1,8 millioner, ikke? Og tager de sidste 2 toner. Skal vi virkelig? Beklager, Niels, det er en del af øvelsen. Smadrer. Tommy Kenter sidder nede i salen. Been there, done that. Snæver reference. Pianisten ville være presset, ikke? Ding, ding. Men det fede ved at se et symfoniorkester smadre deres instrumenter, det ville jo være, der ville jo være nogen, der ikke kunne. Ham, der spiller klaves, de der træblokke, man slår mod. Man ville jo ikke have en chance. Man ville jo kun komme klokken 10 næste formiddag og stadig se ham stå. Nej. Nej. Yes! Nej. Og klokken 13.30, når han med følelsesløse skulder og blødende håndflader kom hen og så, at den var flækket på langs, ikke? Ja, endelig! Åh Gud, jeg har en til! Jeg har fået en ny hobby, som jeg vil indvie jer i, ikke? Og stol på mig. Det her, det kommer til at lyde, som om jeg forsøger at lokke jer til noget kedeligt. Stol på mig. Det er sjovt. Hvis I får chancen, se skak på Eurosport. Jamen, på den engelske Eurosport, det er det sjoveste i verden, fordi skak er et fedt spil, det er fedt at spille det, men det er et brætspil, det er ikke en tilskuersport. Det der sker jo ingenting. Det der sker, det er det her. Plop, og så er der en mand i en grim jakke, der sidder og tænker i 20 minutter. Ikke? Men det der er sjovt ved det på den engelske Eurosport, de har de her 2 kommentatorer, som går amok! De lyder som om, det er det mest intense actionmættede brag i verdenshistorien, det står og kommenterer, ikke? Det er sådan, oh my god, Tony, did you see that move? I saw that move, James. What a fantastic move. That's an outrageous move. We barely see what I would say. I did not see that coming. Neither did I. I wonder what the champ is thinking now. Og man sidder og tænker, så slap dog af, hvad fanden har I røget?
Han flyttede venstre underarm, det var det. Det er jo ikke sådan, at brækken vejer 4 metriske ton, så det kræver hulkstyrker for den flyttet. Nej, de går mok. Der er endda et legendarisk klip, I kan finde det her på YouTube, ikke? Hvor Guy Kasparov, han spiller mod en eller anden, som ingen kan huske, hvem er, men I finder det nemt. Hvor de begge to på et tidspunkt har rejst sig fra bordet. Og de her kommentatorer er stadigvæk i Top Gear. De er bare sådan, this is historic! Neither of the players are even at the table! Så nu kommenterer I ingen, der spiller skak, og synes stadig, at det er intenst. Og en dag, hvor jeg sidder og stener over det, så slår det mig, at det paradoksale er, når vi ser skihop, så er det jo det stik modsat, der gør sig gældende. Det vi er vidner til der, det er jo galskab. En mand ifører sig en langbenet og langærmet badedragt. Kurer 200 meter ned ad en sliske med en hældning på 58 grader. Og kaster sig 150 meter ud i ingenting. Uden faldskærm, uden airbag, uden sikkerhedsnet, uden så meget som panik i sit blik. Og kommentatoren lyder konsekvent, som om de lever af valium og varm mælk. Rainer Hertog fra Østrig kommer rigtig godt ned ad rampen her. God ægstilling, perfekt aerodynamik. Rigtig flot afsæt af Hertog der. Han ligger godt i luften. Han ligger stadig godt i luften. Og 117 meter blev 117 meter på et par brædder. Hvis jeg skulle komme til at skihop, så ville jeg aldrig komme. Jeg ville sidde sådan her hver eneste gang. Har I set, hvad han laver? Han laver skængerne sindssygt, så baster med armene, gør noget eller andet. Og hvad fanden skal hjelmen gøre godt for? 150 meter ud på en isblank, og du tror, det hjælper med en cykelhjelm fra Rema 1000, du er ikke ret. Og det er jo, hvis jeg synes, være helt ærlig, den eneste fornuftige grund til at sidde og se skihop, det er fordi, vi håber, de falder. Det ser sjovt ud. Og jeg tror godt, skihopperne ved det. Det er derfor, de aldrig ser glade ud. Jeg har seriøst aldrig set en glad og entusiastisk skihopper komme sådan her ind på rampen. Hvad så? Østrig! Østrig! Ja, fuck Schweiz, mand. Hvad vil de gøre? Starte en krig? Og jeg tænkte bare... Nej. Det er altid noget helt svært, ikke? Og så det der lille bitte blik ud mod kameraet, ikke? Fuck yeah. Jeg har trænet på det her, siden jeg var 9 år gammel. I betragter det som en eller anden form for olympisk jackass. I sidder bare og venter på, at jeg skal falde, så I kan grine af mig. Jeg hedder jer. Og det fede er, når det går galt i skihop, at man kan se det så lang tid i forvejen. Lige så snart han begynder at hænge sådan lidt skævt og ustabilt i luften, så kan man nå at sætte kaffen fra sig og rykke frem i sofaen og sige, nå, det kommer til at gøre os. Lige før man kan nå at ringe til en ven. Et dansk ord på TV2, der er en, der slår sig pænt meget lige om lidt. Ses i morgen. Men nej, de der skakkommentatorerne, dem skal I opleve, de er fantastiske, ikke? Oh my god, Tony, did you see that move? Det ville også være fantastisk, hvis han sagde nej, ikke? Did you see that move? No! I wasn't watching. This is fucking boring, leave me. They left. Why don't... Men nej, de går helt amok. I wonder what the champ is thinking now. Og jeg tror godt, jeg som tidligere nørd kan fortælle jer, hvad skakchampen sidder og tænker. Jeg tror, han sidder og tænker, ja, se mig. Jeg er den klogeste nørd i hele verden. Men jeg vil egentlig hellere prøve det der fisse bare en enkelt gang, som jeg har læst om på Wikipedia. Tusind tak for i aften. Det var stort fornøjelse. Altid skal du være i. Tusind tak.